Har du egentlig tænkt over, hvad der faktisk kan være i dit postevand? Jeg drikker masser af vand hver dag, men da jeg fandt ud af, at det både kan indeholde bakterier, tungmetaller og mikroplast, blev jeg da noget overrasket. I Danmark er omfanget af mikroplast lavt, men præcis hvor skadelig mikroplasten er for vores helbred er stadig usikkert. Data peger på, at der er mere mikroplast i flaskevand sammenlignet med vand fra hanen. Så hvordan kan du så minimere mikroplast, når taphænevand stadig er det bedste? Du kan for eksempel koge dit drikkevand og sige det i et kaffefilter. Eller du kan hoppe ind på homesmart.dk, og så er det allerede filtreret, når det kommer ud af hanen. Det er et lille filter til din vandhane. Ingen værktøj, ingen VVS. Du klikker det bare på, og bum, du har rent filtreret vand med det samme. Og bare rolig, du har selvfølgelig 30 dages tilfredshedsgaranti. Det fjerner op til 99% af de forurenede stoffer, men bevarer de sunde mineraler i vandet som calcium og magnesium. Er du klar til vand, der smager fantastisk, beskytter din krop, samtidig med at du sparer penge og plastflasker? Så klik her og læs mere.